Ja, jeg vil gøre rede for idealgasligningen ud fra mit program. Jeg har en idealgasligning, der ser sådan her ud. Trykket gange volumen er lige med stofmængde gange gaskonstant gange temperatur i Kelvin. Og jeg har altså omskrevet til et udtryk for trykket, som hedder stofmængde gange gaskonstant gange temperatur divideret med volumen. Jeg starter med lige at pumpe nogle partikler ind i min beholder, og lige se, hvad det gør ved trykket. Trykket stiger på min trykmåler, som jeg kan se her. Jeg har en temperatur på 300 Kelvin til at starte med, og et tryk på cirka, hvad bliver det? 0,8 cirka. Det første, jeg vil prøve at undersøge, det er, hvordan en temperaturstigning vil have indflydelse på mit tryk. Jeg sørger for hernede, sætter lidt ild op under beholderen her, og ser, ja, jeg kommer op på cirka, hvad skal vi lige op på 400, sådan der, 400 Kelvin, og mit tryk stiger altså nu helt op til, ja, 1,18. Så det vil sige, at når temperaturen stiger, så stiger trykket i beholderen. Og det kan jeg også se herovre på min formel, at hvis temperaturen stiger, så stiger tælleren jo også. Og det vil sige, at værdien af den samlede brøk, den stiger, og altså trykket stiger. Yes. Det næste, jeg vil prøve at undersøge, det er, hvordan volumen påvirker trykket. Jeg vil prøve at gøre volumen lidt mindre her. Og der ser jeg altså, at både temperaturen stiger, og at trykket også er steget nu helt op på cirka 2 atmosfærer. Altså kan jeg sige, at når volumen den bliver mindre, så stiger trykket. Og det kan jeg også se på min formel her, at når volumen den bliver mindre, altså nævneren den bliver mindre, så stiger den samlede værdi af brøken, og det vil sige, at trykket stiger. Samtidig så bliver temperaturen større, og det vil sige, at tælleren bliver større, og igen gør det, at den samlede værdi af brøken bliver større, og trykket stiger. Den sidste ting, jeg så lige vil undersøge, det er, hvad stofmængden gør for trykket. Jeg vil altså lige prøve at pumpe nogle flere partikler ind i min beholder. Og jeg ser her på mit tryk, at trykket det stiger her og bliver helt op på, hvad bliver det? 2,70 atmosfære cirka. Og det kunne jeg også have set ud fra min formel, at igen, hvis stofmængden stiger, så stiger tælleren, og når tælleren stiger, stiger den samlede værdi af brøken, og altså trykket stiger. Jeps, det var sådan set lige, hvad jeg havde at sige.